Der var 610 motionister, der løb med i årets gendarmløb, som blev afviklet for 14. gang. Turen gik gennem Broerlands kuperede landskaber i søndags. Motionisterne fra Snejbjerg løb traditionen tro med gevinsten for at stille med det største hold med i alt 35 løbere. Som noget nyt var der Power Trail løb af stranden og til tider ud i vandet. Det blev samlet vundet af triatlet europamesteren Katrine Brock, der brugte den krævende rute som opvarmning til sin rejse til VM i Hawaii, der sker om 4 uger. Desuden var der halvmaraton distance 10 og 5 km samt børnehold, så hele familien havde mulighed for at være med. Thank you.
5 km op i mål. Og 5 km, det er